Hvad er det fedeste ved at købe home track? Det er, at du kan købe fedt hjul. Okay. Fedest. Hvad kan børnehavebørn få ud af at købe home track? Det spørger vi en børnehaveleder om. Jeg hedder Palle fra Dyre Cycling, og jeg står her sammen med en flok glade børn, og sammen med Jan Rubæk, der er leder af børnehaven Villa Gaia. I har været på pump track i en 3 uger nu her. Hvordan har det været? Det har været super. Det har været helt fantastisk for os at opleve, at nogle børn har givet dem gas. Pump tracken giver nogle legemuligheder, som jeg nok egentlig ikke havde gennemskuet, selvom jeg er cykelnørd selv. Jamen det! Og vi har lært nogle børn at cykle meget hurtigere, end jeg på nogen måde havde forventet, at de kunne. Og efter 3 dage, så kunne jeg begynde at cykle frem og tilbage med børnene fra bombtracken, små grupper. Det havde jeg slet ikke forestillet mig, at jeg ville tage at cykle med børnehavebørnene ude i trafikken, da vi startede. Det har nu i vores børnehave givet os nogle helt nye perspektiver, at vi kan komme på ture, vi kan komme meget længere væk. Vi vil kunne bruge det på alle mulige måder. De bliver små cykeleksperter på ingen tid hernede. Det er vildt imponerende. Vi har haft en pigegruppe hernede nu. De kommer hernede næste uge igen. De måtte godt nok opleve et par dage med øsende regnvejr. Men de holdt humøret højt. Og de er i den grad klar hjemme i børnehaven. Er det ikke snart vores tur til at komme hernede og køre igen? Det de lærer her, børn, gør det dem til bedre cyklister? Altså det er jo sådan åbenlyst, når man kommer herned den første uge, at der står flere børn om er ved at græde, fordi jeg kan jo ikke cykle, og det var også rigtigt for mange af dem. Men efter et par dage, så var de jo cyklerne alle sammen, og nu kan alle cykle. Vi kan cykle med dem ude i trafikken, og jeg håber på den lange bane, at vi med sådan noget her kan være med til at lære nogle børn at være hammerglade for at bruge deres krop. Lære gennem leg her af det at cykle og blive glade for at cykle. Og på den lange bane, så blive gode cyklister, der kan bruge en cykel i det daglige. I stedet for når man starter som skolebarn, skal køres i skole af mor og far, så er det helt naturligt, at det er skide sjovt at køre på en cykel, så jeg hopper på cyklen i stedet for. Og det tænker jeg, jo før vi starter, jo bedre er det på den store bane og på den lange sigt. Hvad synes du, det sjoveste det er ved at køre pump track? Det bedste. Oh. Det er ligesom en bussemand. Hvad synes du er det fedeste ved at køre pump track? Det er at cykle på cykelbanen.